Fragmenter. Hvad er det for noget? Det ser vi på nu. Inden vi tager fragmenter, så lad os lige kigge på, hvad aktiviteter er historisk i Android 2. Android 2 er jo beregnet til telefoner med relativt små skærme, og det er klart, at på en relativt lille skærm, der er det sådan, at man gør præcis én ting på hver skærmbillede. Det blev hele Android 2 centreret omkring, naturligt nok, og det er de aktiviteter, I allerede kender. Godt. Hvad sker der så, når man går over til en stor skærm? Jo, i de første udgaver til store skærme, der var det sådan, så der strakte man bare det hele. Man tog altså indholdet fra en lille bitte skærm og prøvede at strække det ud, så det fyldte hele skærmen. Det var selvfølgelig ikke særlig tilfredsstillende. I stedet for var der nødvendigt at gøre helt op med, hvad er en aktivitet, og det er så det, der blev til fragmenter. Så på en traditionel lille skærm, jamen man laver én ting, så trykker man på noget, så skifter skærmbilledet, og så ser man næste skærmbillede. Når man trykker på tilbage-knappen, så hopper man tilbage til forrige skærmbillede. Og trykker man igen, ja, så ryger man helt ud. Så det er aktivitetspunkten, som I kender den, med at der ligger en aktivitet. Så vælger man noget, så kommer der en anden aktivitet. Så vælger man noget, så kommer der en tredje aktivitet. Og så gør man noget mere, så kommer der en fjerde aktivitet. Når man så trykker på tilbage, så kommer man en tilbage for hvert tryk på tilbage. Duer det også til store skærme? Det gør det ikke rigtigt. På en stor skærm, der er det jo sådan så, at skærmbilledet typisk indeholder flere elementer. Det gør det her ikke lige nu, fordi at skærmen står op. Nu er der så et element. Nu trykker jeg tilbage. Så vælger jeg at lægge skærmen ned. Så er der pludselig to elementer. Der er både indholdet af nogle meddelelser, og så er der også oversigten over, over de forskellige meddelelser. Så trykker jeg tilbage, så sker der en animation, så nu er oversigten over alle meddelelserne i en bestemt postkasse, de her, og herover der er så oversigten over de forskellige postkasser, og man kan vælge noget andet her, ikke? Så på en stor skærm, så er det altså typisk sådan, så et skærmbillede indeholder flere elementer, og tilbage-knap, jamen den gør egentlig ikke det, at den afslutter en aktivitet. I stedet for så gør det det, at den hopper tilbage til forrige udseende af skærmbilledet. Nu går jeg ind i noget. Sådan der. Så kommer der herover visning af det. Så trykker jeg tilbage. Så hopper den tilbage animeret til forrige skærmbillede. Og nu trykker jeg tilbage igen. Så afslutter aktiviteten. Så tilbage-knappen, den er nødt til at have et andet udseende. Det er simpelthen, man er nødt til at kigge meget på, hvordan vil man designe sin app, så den virker både på store skærme og på små skærme. Typisk er det sådan, på en lille skærm, så er der en aktivitet, så trykker man på noget, så kommer der en anden aktivitet, eller et andet skærmbillede, der viser noget andet. På en stor skærm, der vil man vise begge dele samtidig. Der kan også ske nogle ting omkring skærmvending, som I så her, hvis vi kigger på Gmail, jamen på stående visning, jamen der er der masser af lodret plads, så der vil man typisk vise en hel konversation. Liggende visning, der er knap så meget lodret plads. Hvad skal man bruge den plads ud til venstre til? Jamen den kan man så bruge til at vise oversigten over de forskellige postkasser, og det var så i Gmail. Det her, det hedder også Master Detail, altså det der med, at der er noget ude til venstre, og afhængig af hvad man vælger for det, så får man detaljerne om det her ude til højre. Den er meget klassisk, og det er altså også meget klassisk, at den skal simpelthen fungere forskelligt på stående og liggende visning på store og små skærme. Så responsivt design er nødvendigt at bruge inden for app-programmering, og hvad er responsivt design? Det er det der med, at brugergrænsefladen indretter sig efter den tilgængelige plads, og det kan man gøre på mange måder. Man kan strække elementer, eller vise dem på i en anden rækkefølge, eller omarrangere dem på en eller anden måde. Men man kan også vælge at gøre det, at man kombinerer flere skærmbilleder i et skærmbillede. Man kan vælge at vise flere elementer i samme skærmbillede. Og det er fragmenter beregnet til. Fragmenter, det er Java-objekter, som repræsenterer dele af et skærmbillede. Og ideen er, at i stedet for at I laver en aktivitet med et layout, så laver I en aktivitet,
som har et antal fragmenter, og hvert fragment har så sit eget layout, og varetager opførselen, altså logikken for det layout, som fragmentet har blæst op selv. Så det er ligesom om, der er kommet en ting ind imellem views og aktiviteter, nemlig klumper af dele af skærmbilledet, og det er det, der hedder fragmenter. Så nogle fragmenter, de er lidt specielle i og med, at man kan instantiere dem deklarativt fra XML. Det kan jeg ikke anbefale at gøre i stor stil. Jeg synes, det er bedre at gøre det i Java. Fragmenter, de minder rigtig meget om aktiviteter, når man programmerer dem. Men ideen er altså, at vi siger, at en aktivitet har de her antal fragmenter, og så hvert fragment blæser så et layout ud. Så mini-aktiviteter, det er måske et andet meget godt ord for fragmenter. Og hvad kan man så bruge det, hvis man har delt sine aktiviteter op i nogle forskellige dele? Jamen, så kan man så vælge at sige, små skærme, der viser vi et fragment, store skærme, der viser vi flere fragmenter. Lad os prøve at kigge på DR Radio. DR Radio er jo open source, så I har mulighed for at kigge med i kildekoden. Og den udgave, der er på Google Play lige nu, har en venstre menu. Denne her, som man får, når man trykker herop, det er et fragment. Og det går i øvrigt igen i på alle skærmbilleder. Så kan man altid trykke her, og så animere venstre menuen ind. Whoop. Og så det er naturligt at sige, jamen denne her venstre menu, det er så en mini-aktivitet, noget selvstændigt, som vi ikke behøves at blande ind i programmeringen af alle de andre skærmbilleder. Derudover så er der et afspillerområde nede i bunden. Der kan man trykke på og udvide det, og så kan man så styre forskellige andre ting. Det er også et fragment. På den måde så kan vi undgå at skulle kode den samme afspillerfunktion i alle de forskellige skærmbilleder. Vi siger simpelthen bare nede i bunden af skærmbillederne, der er det her fragment. Men ikke nok med det. Selve hoveddelen her, den er også et fragment, og det fragment består så af det, der hedder en viewpager, som viser et antal faner, og hver fane er også et fragment. Så det her P6 Speed, kanaludsendelsen her, det er et fragment, og her har vi så skiftet over til P7 Mix lige ved siden af, som er et andet fragment, der ligger lige ved siden af P6 Speed. Lad os lige prøve at se, hvordan det virker i praksis. Hvis vi kigger på DR Radio, så som sagt, afspillerdelen, det er et fragment. Venstremenuen, det er et fragment. Og hver kanal er faktisk også et fragment. Så her ser jeg, hvordan jeg skifter mellem de forskellige kanaler. Og det er så hver deres egen selvstændige mini-aktivitet eller fragment, og der er så et antal herhen af. Og de varetages så af en viewpager. En viewpager, det er en, der så viser fragmenter ved siden af hinanden med en pæn fane. Godt. Nu kan jeg åbne og lukke den her. Når jeg så går ind og vil læse mere om P7 Mix, jamen så har jeg stadigvæk denne her funktion hernede. Og jeg har stadigvæk også min venstre menu, da det er fragmenter, som kan genbruges forskellige steder på skærmen. Og det er så en anden idé med fragmenter, det er, at de kan genbruges forskellige steder. Godt. Der er andre ting, der er meget smart ved fragmenter. Ved en vending af skærmen, så ved I jo godt, så genstartes jeres aktiviteter. Men fragmenterne behøves egentlig ikke at blive genstartet. Man kan vælge at sige til at de her fragmenter, de skal beholdes og genbruges i den nye aktivitet, som får kaldt onCreate i forbindelse med, at skærmen bliver lagt ned. Det er så lidt specielt, fordi at der er det jo så sådan, så det fragment, der blev brugt, da skærmen stod op, det skal nu få fjernet alle sine views. Alle views, de bliver smidt væk, og der bliver lavet et nyt sæt views til den liggende visning. Fragmenter har også understøttelse for det, der hedder transaktioner. Man kan sige, det her fragment, nu skal det ind på skærmen, det skal animeres ind på denne her måde her. Og det sørger noget, der hedder en fragment manager for at gøre for jer. Og så er det sådan, så
vi snakker jo om, at hver aktivitet nu har en tilbagebunke, en antal forskellige skærmbilleder, som skal vises i den modsatte rækkefølge af, da de blev åbnet. Det så vi her med Gmail, for eksempel. At når der skiftes et skærmbillede, som så viser et andet fragment, jamen så er der i virkeligheden stadigvæk det samme behov for at sige, tilbageknappen skal skifte tilbage til forrige konfiguration af, hvordan fragmenterne var sat sammen på skærmen. Og det vil så sige, at i forbindelse med, at man putter nogle nye fragmenter ind på skærmen, så har man altså muligheden for at sige, jamen den her transaktion, den her ændring af fragmenterne, den skal ind i tilbagebunken, på linje med, hvordan aktiviteterne lå i en tilbagebunke, eller en backstack. Og kaldet hedder så add to backstack. Så hver aktivitet har sin egen tilbagebunke af fragmenter, som altså skal lukkes, før selve aktiviteten lukkes. Godt. Hvordan virker det så? Jo, den der fragment manager, som styrer alle de her fragmenter, den får man fat i sådan her. Så siger man til fragment manageren, nu vil jeg gerne lave en transaktion, nu vil jeg gerne flytte rundt på omarrangere skærmbilledet, og så siger man, så får man en fragment transaction objekt, så opretter man sit fragment, og det gør man ved new. Det er ikke noget med, at man skal lave alt muligt med intent, man opretter det bare, laver en ny instans, og så siger man så til den her transaktion, nu skal det fragment, jeg lige har oprettet, nu skal det puttes ind det her sted i aktiviteten. Så aktiviteten har et layout, og fragmenterne de bliver så puttet ind i det layout, som aktiviteten har. Og det steder, hvor man kan putte fragmenter ind, det er så i view groups, typisk et linear layout eller et frame layout eller noget andet. Så kalder man commit, og så sørger fragment manageren så for at animere fragmentet ind. Lad os kigge på et simpelt eksempel fra Android-elementer. Så her har jeg en aktivitet. Den har et layout, der hedder lektion 7 fragmenter. Det viser jeg hernede. Så det er et linear layout, og det har et text view, så er det et frame layout, og så er det et text view. Og jeg har valgt at gøre min aktivitetsbaggrund for mørkerød, så jeg kan se her er text viewet, her er frame layoutet, som så er blevet udfyldt med noget, med et fragment, og hernede, der er så bundtekstviewet. Hvordan får jeg så et fragment ind i det her frame layout, jeg har i midten? Et frame layout, det er jo bare en tom view group. Ja, det gør jeg ved at sige, jamen jeg opretter det fragment, der skal vises. Så siger jeg til fragmentmanageren, hey, jeg vil gerne lave en transaktion, og jeg vil gerne have, at det her fragment bliver tilføjet i det her sted i layoutet. Og commit. Og derefter så er fragmentet her. Og layoutet, man tilføjer med, det har jeg så kaldt fragmentindhold. Det synes jeg er et godt navn. Det skal bare være en tom container. En tom view group. Lad os så se lidt på, hvordan denne her fragment er programmeret. Jo, lad mig lige sige, hvad er det her saved instance state lige med 0? Jo, saved instance state, den variabel, den er jo 0, hvis der taler om en frisk aktivitet. Men hvis der er taler om, at aktiviteten er blevet gendannet, fordi at der er sket en skærmvending, så vil saved instance state, den vil indeholde den forrige konfiguration af skærmbilledet. Det vil sige, et nemt tjek for at sige, at vi startede på en frisk aktivitet, det er at tjekke, at saved instance state lige ved 0. Og det er kun, hvis det er tilfælde, at vi skal putte et nyt fragment ind. Vi skal ikke begynde at putte et nyt fragment ind, hvis der bare er sket en skærmvending. Fordi så vil det jo være sådan, så at hver gang man vender skærmen, så vil der komme flere og flere fragmenter ind. Fragmenterne de overlever, eller aktivitetens fragmenterne sørger, eller fragmentmanageren sørger selv for, at fragmenter bliver tilføjet igen efter en skærmvending. Så det er altså kun ved saved instance state af 0. Godt. Lad os nu kigge på, hvordan fragmentet ser ud. Så det er altså noget med, at der arver vi så ikke fra activity, vi arver fra fragments. Og hvis I kan huske denne her skærmbillede her, I ved godt,
det kan I forhåbentlig, så ved jeg, at det er faktisk et skærmbillede, der bare viser 3 knapper, som jeg har brugt i en aktivitet engang. Lad os lige se, hvordan den aktivitet ser ud. Det var heroppe i Views. Den hedder Benyt knapper. Og det var fuldstændig standard. Der kaldte jeg Set Content View, og så fik jeg vist mit layout med de her 3 knapper her. Ikke? Kommer jeg ud til venstre. En knap, en anden knap, en tredje knap. Godt. Og så har jeg kaldt Find View by ID for at finde de her knappers ID, og så har jeg sat nogle on-click-lister, så hernede er en on-click-metode. Det skulle ikke overraske nogen, hvordan denne her fungerer. Lad os nu kigge på, hvordan det skulle se ud, hvis det var et fragment i stedet for. Jo, vi er for fragment. Vi implementerer stadigvæk on-click-lister. Vi har stadigvæk nogle variable for de views, vi er interesseret i, de her 3 knapper her. Og så i stedet for at definere en onCreate-metode, så skal man i et fragment, der skal man definere en metode, der hedder onCreateView. Og i onCreateView, der skal man lave de views, der skal ind det pågældende sted på skærmen. Så for at gøre det, får man også et layout inflator overført, og en layout inflator, det er en, der kan tage en XML-fil, et layout XML, og pakke den ud til de views, den indeholder. Så denne her inflate, det er faktisk det, der sker inde i det her kald til Set Content View. Der sker faktisk, i aktiviteter sker der 2 ting. Layoutet bliver inflated, og så bliver det så sat til at vises på aktiviteten. Hvis vi er et fragment, så må vi ikke pille ved aktiviteten, så vi må ikke sætte vores layout på noget bestemt, så vi skal bare pakke et layout ud. Men i øvrigt ikke fastgøre det til containeren. Den her container, det er det her force gør, men bare pakke det ud, og så returnere det som returværdien til onCreateView. Okay, så, og derefter så er alting stort set som vi plejer. Vi finder viewsene med de her 3 knapper. Vi sætter vores on-click-lister. Vi kunne have en on-click-metode. Når man trykker på noget, jamen så kunne man så ændre lidt på de her knapper her. Så det er et fragment. Det er ikke specielt meget sværere end en aktivitet. Det eneste, man skal vide, det er, metoden, man skal definere, hedder onCreateView, og man kan ikke kalde Set Content View. I stedet for skal man pakke layoutet ud sådan her, så får man et rodview, og så laver man Find View by ID på det rodview. Godt. Vi skal næsten lige se det i praksis også. Så her har jeg aktivitet, og jeg opretter et fragment. Det har jeg her. Og det har så knapperne, som de plejer. Så lad os hoppe over og prøve at gøre den. Den er her. Og nu har jeg gjort det sådan, så når man trykker på knap 1, så skriver jeg den. Så sætter jeg så knap 1. Du trykkede på mig. Tak. Hvis man trykker på knap 3, så sætter jeg knap 2's tekst. Der. Og jeg ændrer også ikonet til en bil. Så sådan en lille fjollet aktivitet. Eller fragment nu. Godt. Lad os kigge lidt på livscyklus. Som I ved, så en aktivitet har en livscyklus, som hedder onCreate kaldes, når aktiviteten skal op og bliver oprettet, eller efter en skærmvending. OnStart og OnResume, så er den synlig. Hvis man så hopper tilbage, trykker på tilbage-knappen, så bliver OnPause, OnStop, OnDestroy kaldt. Hvis man hvis aktiviteten ikke mere er synligt, men der ligger så en anden aktivitet ude og henover eller noget andet, så bliver OnPause, OnStop kaldt. Og når aktiviteten bliver synlig igen, så bliver OnRestart kaldt. Og så OnStart, OnStop, OnStart og OnResume. Hvad med de fragmenter, der er synlige på skærmen? Jo, de får også kaldt et antal livscyklusmetoder. Og de hedder OnAttach, OnCreate, OnCreateView og OnActivityCreated. Det er de 3, der kaldes, når jeg, når jeg begynder min transaktion. Og den eneste, I som regel skal definere, det er den, der hedder OnCreateView, som giver views, der skal vises på skærmen.
frem. Så bliver onStart og onResume kaldt, så fragmenter har også understøttelse for at få at vide, når de bliver synlige igen. Og så er der onPause og onStop, og så onDestroyView. Den svarer til onCreateView, og hvis man definerer onDestroyView, hvilket man egentlig bør gøre, jamen så det jeg skulle gøre i onDestroyView, det var, at jeg skulle frigive alle de referencer, jeg havde til viewsene. Så i onDestroyView, lad os prøve at definere den. Der skulle jeg så sige knap 1, lige 0, og 2 og 3 og roden. Hvorfor skal jeg det? Jo, det er fordi, at det er først, når det her objekt, det frigiver alle referencerne til de her views, at viewsene kan garbage collectes. Så strengt taget, så er det nødvendigt at frigive ens referencer til viewsene ved en garbage collection. Men i det her tilfælde, så er det ikke specielt meget RAM, der anvendes, og systemet vil også selv frigive referencen til fragmentet, når det er færdigt med det, og dermed så kan viewsene så ryddes op, når fragmentet bliver færdigt. Men hvis der nu er noget med et fragment, der har nogle meget dyre views, så kan det være en god idé at definere onDestroyView også. Godt. Der er også en, der hedder onAttach og onDetach. Den bliver kaldt for at fortælle fragmentet, hey, nu hører du til denne her aktivitet. Og det bruges altså, hvis man vil have et fragmentobjekt, der overlever en skærmvending, for eksempel. Godt. Så alt i alt, så har fragmentet en lidt mere indviklet livscyklus, onAttach, onDetach, om det er bundet til en aktivitet. OnCreate og onDestroy findes også, om fragmentet eksisterer. Det svarer lidt til aktiviteternes onCreate og onDestroy. Men al instanciering af viewsene, den skal ske i onCreateView. Og al frigivning, det skal så ske i onDestroyView, hvis man har noget oprydning. Og så er der onStart og onStop, og onResume og onPause. Til sidst, hvordan de her hele her fragment begreb, det blev introduceret med store skærme, altså med Android 3 og 4. Så hvad gør man på de gamle telefoner, hvis man nu gerne vil lave en app, der både fungerer på nye, moderne telefoner og tablets, og også på små, bitte, elgamle møgtelefoner? Jo, så gør man det, at man bruger et kompatibilitetsbibliotek, hvor man i stedet for at bruge fragmenter direkte, så bruger man de klasser, nogle klasser, der findes inde i det her kompatibilitetsbibliotek. Så i stedet for get fragment manager for eksempel, så skal jeg kalde get support fragment manager. Og i stedet for arve for activity, så skal jeg arve for en, der hedder fragment activity. Derudover fungerer tingene på stort set samme måde. Det vil jeg ikke vise her, men det er altså virkelig nemt at bruge det her kompatibilitetsbibliotek. Man lægger den her lille jar-fil ind i Libs-mappen, eller skriver den rigtige konfigurationsstil i Android Studio. Og så skal man ændre denne her og denne her. Og så er man sådan set kørende. Lad os prøve at kigge lidt mere på fragmenter i praksis. Det er jo lidt kedeligt med én aktivitet, der viser et fragment. Så lad mig prøve at vise, hvordan det oftest er. Det er simpelthen sådan, så at der i hele ens app kun er én eneste aktivitet, og alt andet bliver fragmenter. Hvis jeg kigger her i DR Radio, så er der, der er så tre aktiviteter. Der er en hovedaktivitet, som er den, der sørger for at som har et layout, som indeholder alle de andre fragmenter. Så hovedaktivitetens layout, den indeholder, og det er nok bedst at se det sådan, et fragment her for afspilleren, og et andet fragment her for venstremenuen. Og venstremenuen, den er så skubbet ud til siden normalt, men når man så trykker herop, så animeres venstremenuen så ind og dækker at bliver synlig på skærmen. Og så et frame layout, hvor jeg lægger de forskellige fragmenter, der skifter. Så
god praksis, det er, de fragmenter, der skal skifte indhold, der laver I et frame layout, og bruger fragment manageren. De fragmenter, som aldrig skifter plads, som altid ligger det samme sted, der kan I bruge et fragment tag, og simpelthen angive klassenavnet direkte fra XML. Hvordan ser venstremenuen ud? Jo, den er selvfølgelig fra fragment. Og her der bruger jeg kompatibilitetsbiblioteket, så det den i virkeligheden arver fra, det er fra support app fragment. Og nede i OnCreate View, der pakker jeg så layout ud for venstremenuen. Venstremenuen, det er en liste, så det er bare et list view. Og konfigurerer så den til visning. Afspillerfragmentet her, det er det samme. Den arver fra basisfragment. Jeg har lavet en lille hjælpeklasse her. Og i OnCreate View, der inflater den afspiller fragmentets layout. Lad os kigge på et eksempel med lidt mere end et fragment, men som stadigvæk er nogenlunde overskueligt. Jeg har lavet en hovedmenu-aktivitet, som pakker det samme layout ud, men jeg putter et andet fragment ind. Så jeg har, her der vælger jeg at putte et hovedmenu-fragment ind. Det har jeg her. Og hovedmenufragmentet, det bruger det her 3 knapper layout. Så det pakker det ud, men så sætter det så navnene på knapperne til noget andet. Så mit fragment, benyt dialoger og animation frag. Og så sætter det on click listers, og inde i on click metoden, der tager det så fat i fragment manageren og laver en transaktion, som hopper over i henholdsvis mit fragment, benyt dialogfragment eller animationsfragment. Så nu trykker jeg her. Så er jeg over i det her fragment her. Der bruger jeg igen det samme layout faktisk, fordi jeg ikke har så mange layouts at gøre godt med. Der ser I denne her. I ser faktisk, ja, det samme mit fragment her. Det I ser her var så en del af benyt hovedmenu-aktivitet, men det var også en del af benyt mit fragment-aktivitet. Så her havde vi mit fragment, som vi benyttede, men inden for hovedmenuen, jamen der kunne vi i virkeligheden også godt lave noget, der benyttede det samme fragment her. Så fragmenter giver altså så også mulighed for at genbruge de samme skærmbilleder forskellige steder i ens program. Godt. Næste knap her, den åbner en, der hedder benyt dialoger. Så den er her. Og læg mærke til, at der valgte jeg så at bede fragment manageren om at lave en pæn overgang. I den første, der beder jeg ikke om at lave nogen bestemt overgang, så der skifter den på standardmåden. Her, der beder jeg om at lave en fade ind, og som I kan se, så fader den ind. Og den sidste her, der vælger jeg så også at lave en helt anden måde at hoppe ind. Det ser så ikke ud til at virke. Godt. En anden lille sjov ting omkring fragmenter, som jeg kan vise her, det er, at der findes en klasse, der hedder dialog fragment, som er beregnet på, som er et fragment, som er beregnet på at vises som en dialog, altså som en pop-up her. Men dialogen kan også vises som fragment, hvis man mere har brug for det et andet sted i ens program. Så det er det samme fragment, jeg viser som et rigtigt fragment, og herop som en dialog. Og det kan være rigtig nyttigt, for eksempel hvis man nu har en liste af kontakter inde i ens app, eller en liste af et eller andet inde i ens app, og den har man så som et bestemt sted i appen, der har man den så som en fuldskærmsting, men et andet sted, så har man egentlig brug for den samme funktionalitet, men som en pop-up, hvor man lige skal vælge en af dem, en af kontakterne for eksempel. Jamen der vælger jeg ofte at arve fra dialog fragment, og så sige, jamen det rigtige sted, hvor man kan redigere kontakterne måske, jamen
der bruger jeg det som et rigtigt fragment, og det andet sted, så bruger jeg det som en dialog. Og hvordan gør man så det? Altså, hvis man vil bruge det som et rigtigt fragment, jamen så tager man fat i Fragment Manager igen, og husk nu at tilføje til backstacken, ellers så virker tilbage-knappen på uforudsete måder. Og committer det. Hvis jeg vil bruge det som en dialog, jamen så er det i virkeligheden bare at oprette instansen og kalde show, og så give fragmentmanageren med som parameter. Så ser det sådan her ud. Og sådan den arver så ikke fra fragment, men fra dialog fragment i stedet for. Og hvordan ved sådan et fragment, om det er en del af en dialog eller ej? Der er en metode, der hedder getDialog, og hvis den returnerer 0, så er det en del af et rigtigt fragment. Så her, der returnerer getDialog 0. Hvis den åbnes som en dialog, så vil getDialog returnere noget, og så bruger jeg det så her til at sætte dialogens titel til overskrift her. Det var en ting, der var meget sjov. En anden ting, som er faktisk vigtigere, det er, at når man laver sine fragmenter, jamen så kan man overføre data til fragmenterne, lidt ligesom man kan overføre data til en aktivitet med et intent. Og det gør sådan her ved, at man laver et bundle, og et bundle, det er bare en nøgleværdisæt, og så kan man så putte data ind i det bundle, så der er for eksempel en, der hedder put string, der er også put int og put boolean og den slags ting, lidt ligesom der var med et intents extras. Intents extras, det er faktisk en bundle. Og der vælger jeg så under navnet tekst og overføre de her data her. Så laver jeg mit fragment, og så siger jeg til fragmentet, de her data, som jeg har puttet ned i det her bundle, det er dine argumenter. Og så åbner jeg fragmentet op. Og hvordan får jeg fat i data inden for fragmentet? Jamen der kan jeg simpelthen kalde en metode, der er getArguments. Og den vil så returnere 0, hvis man ikke har puttet nogle argumenter på, eller returnere bundle, hvis man har puttet nogle argumenter med på sit fragment.